Så er vi klar, Alexander. Ja, prøv igen, men du kan nok ikke løbe på det røde nu. Wow! Så er det Lukas' tur. Ikke for langt, Alexander eller Lukas. Prøv, det er fordi du tager et skævt tilløb. Hvis du bare løber lige på. Sådan der, så lige derfra. Yes. Sådan. Den er fin våd nu, Lukas. Den er fin våd nu.